Hej bloggen. I dag så skal vi spise noget bulldog. Og jeg har fået det sådan en skål her. Det er det her Netto. Men jeg tror det er lige så stærkt som det andet. Så har vi Brankos nye album her, så vi kører i baggrunden og kan lave et first listen to. Så ja, lad os vel se hvad det kan. Om Jakob han dør. Jeg har spisepind, det er længe siden jeg har spist med det. Det er lidt stærkt. Det er ikke sådan, det er ikke den helt stærke, det er en dobbelt stærk en. Og afhængig af om jeg overlever det her, så kan det være at vi skal prøve den bagefter. Måske. Jeg har fucking meget vand. Men jeg tænker lidt om vi skal raw dog den i stedet for. Jeg prøver lige at se hvordan det er. Jeg har stadig ret meget tilbage. Jeg kan allerede mærke at mine guts, de kommer til at... Min white boy mave, den er ikke helt bygget til det her. Oh my god. Det smager faktisk ret godt. Jeg lavede det en anden dag, hvor jeg hældte vand i. Som en suppe. Det smager fucking lort, for det er jo ikke meningen, man skal det. Så bliver det bare sådan... tyndet og stærkt-agtigt. Hvad for... Magic Airlines med Blæst. Vi har simpelthen blæst på en feature. Af selveste Branko. Jeg sveder lidt. Min taktik det er mest at slutte, uden rigtig at tygge det. Fuck. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at spise den her dobbelt en. Jeg tror, at min mave skal i hvert fald have en uge til at komme ovenpå. Jeg håber, I kan høre, når jeg snakker. Jeg skruer lige ned. Fuck. Skal man virkelig ikke røre sin pik efter det her. Jeg har lavet en fejl en gang med noget chili faktisk. Ikke så meget, men svedte lige 20 minutter. Det var lidt træls. Jeg troede, jeg havde fået gonorré. Lige pludselig. Vi har ikke så meget tilbage. Oh my god. Fuck, jeg kom til. Ja. Jesus Christ. Ej, det går ondt. Det vibrerer lidt på mine læber. Finished. Oh my fucking god, man. Jeg tror, vi siger tak for i dag. God aften.